Den der graf er fra Life Magazine 1950, 28. august 1950. Datoen er vigtig, fordi det var 3 måneder efter Koreakrigen startede. Og den her artikel og grafen beretter stolt, hvordan den amerikanske flyvemaskineindustri i de bestående rammer kan firedoble produktionen. Og enhver, der ved en lille smule om produktionsvirksomheder, ved, at en produktionsvirksomhed dimensioneres ikke til en produktion, der er 4 gange så stor som den afsætning, man kan forvente. For hvis man gør det, så bliver den virksomhed for dyr og kan så ikke konkurrere med de andre. Det er fuldstændig, altså det er slet ikke noget, jeg har opfundet, men det, sådan fungerer erhvervslivet. Så tænk lige over den her. Det vi får at vide, det er, at i løbet af de næste 3 måneder, eller efter 3 måneder efter, at krigen startede, nu er vi i stand til at firedoble produktionen i de bestående rammer, underforstået, fordi vi er så dygtige. Men det var ikke, fordi vi er så dygtige. Det er, fordi det var planlagt. Det tager sikkert 10 år at bygge bare sådan en fabrik. Og det er en kæmpe industri med en logistik rundt omkring med underleverandører og virksomheder. Den laver man ikke lige, fordi der er startet en Koreakrig. Den var klar til det, så man kan vente om at sige, det amerikanske produktionsapparat blev før Koreakrigen kun udnyttet 25%. Og det er bad business. Det er det også for et fjerkræslagteri, der kun udnytter produktionen 25%. Det er det for alle virksomheder. Så den amerikanske industri er dimensioneret til krig. Vi kan se forskellen her. Den er så åbenlys, at jeg har undret mig over, hvorfor politikerne ikke har reageret. Det har de ikke, fordi de er en del af det samme deep state-system. Cyber.ch er et godt sted at finde forskellige oplysninger om verdens tilstand. Det er en schweizisk professor, historiker, som også har beskæftiget sig med 11. september i øvrigt. Det officielle amerikanske budget, der bruger man 15% på defense, altså på forsvar. Hvorfor i himlens navn kalder man det forsvar? Det er angrebskrig hele vejen igennem, så lad os bare sige på krig. Jeg våger gerne pelsen og siger, at de bruger derudover sikkert mindst yderligere 15%, fordi alt i det amerikanske samfund, der kan have bare den mindste krigsværdi, det bliver overtaget og styret af Pentagon, og så er der universiteter og private contractors og alt muligt andet indover. Så i realiteten er det ikke bare der, man er afhængig af krig. Det er i store dele af de andre budgetter også. Krig fylder enormt meget i USA's dagligdag. Hvis vi ser forretningsmæssigt på det igen. Når der er krig, så er der høj omsætning i krigsindustrien. God forretning, good for business. Og de banker, der finansierer krigsindustrien, de er selvfølgelig også interesserede i, det er godt, når de investerer i nogle firmaer, der er rentable. Og vi er i dag langt heroppe et eller andet sted, fordi vi er i gang med den krig, der hedder krigen mod terror, som er en krig uden grænser, som vi ved, som aldrig holder op, og som giver endeløs ret til at slå mennesker ihjel over hele kloden. Obama smed 25.000 bomber i hans sidste embedsår. Stort set samtlige på baggrund af en påstand om, at her løber der en terrorist rundt. USA's droner har slået tusinder af mennesker ihjel. Det styres alt sammen fra Ramstein Airbase i Tyskland. Tusinder af mennesker er slået ihjel på baggrund af en påstand om, at de var terrorister. Det eneste, man behøver i dag for at slå en påstået terrorist ihjel med en drone, det er hans mobiltelefonnummer. Så programmeres det ind i anlægget nede i Ramstein. Signalerne sendes tilbage til USA, der bearbejdes de, og så går dronen afsted fra et eller andet sted, en eller anden hemmelig base, og bliver dirigeret fra Ramstein til sit mål. Det er høj teknologi. Så lad være med at oplyse jeres telefonnummer, hvis ikke I kender folk.